Ja, mit liv startede med, at jeg blev født inde på Reden, ikke? Ja. Ikke så lang tid, eller omkring et år efter jeg blev født, der lærte jeg at sige mit første ord om mad. Ikke så lang tid bagefter, en måned eller sådan noget, tror jeg lærte at sige mad, mere mad. Det var den første sætning. Jeg startede i vuggestuen. Nede i vuggestuen, der husker jeg ikke så meget derfra. Ja. Men så startede jeg i børnehaven, hvor at jeg legede rigtig meget. Ja. Jeg kunne godt lide at lege med action-dukker og sådan nogle dimsedutter. Jeg legede specielt med Alexander. Eller så, jeg kalder ham de fleste andre Alex. Så begyndte jeg jo i skole. Ja, det var jeg rigtig glad for. Fordi i skolen, det var sjovt at være der og sådan nogle ting. Jeg kunne godt lide at være der, og jeg kunne godt lide at lege med de andre. Og vi havde Susanne i 0. klasse. Fra 0. til 4. klasse, der legede jeg næsten kun sammen med Lukas. Vi er sammen hver dag efter skolen. Men så der i starten af 5. Der begyndte vi også at hænge rigtig meget ud sammen med Frederik. Men ikke, ja. Der har vi, så er vi sådan en lille gruppe, som var sammen med sådan hver dag efter skolen. Så lidt bagefter, så fik jeg mit skateboard. Det blev jeg rigtig glad for. Så begyndte jeg sådan en skate. Men ikke så lang tid bagefter, ikke? Så forærede mine forældre mig en bærbar computer, som jeg så blev rigtig glad for. Så begyndte jeg at programmere forskellige ting, fordi jeg godt kunne lide det. Ja, og så fordi vi synes det var sjovt med at Lucas, ikke? Så smadrede min stationære computer for at se hvad der er inde i den. Så synes jeg det var sjovt, så ville vi prøve det igen. Vi tog sådan en lille pengemaskine ting jeg havde, og smadrede den. Så fandt vi 100 kroner i den, som vi selvfølgelig ikke kunne stikke for. Så ja, det var alt for mig af.